at du er en af dem, der er en rigtig stor fan af at lave mad på gas, så vil jeg garantere dig for, at du vil elske induktion endnu højere. Du får med den her model Siemens Innovative Kogezoner, og du får hele fem zoner at vælge imellem. Den har automatisk gryderegistrering, og for dig betyder det faktisk, at dine gryder ikke nødvendigvis behøver at passe til den afgrænsede zone. Du kan derfor stille en mindre gryde på den store zone, da den kun varmer, der hvor gryden rører pladen. Du kan også glæde dig over, at den ene af zonerne er justerbar, så du får et meget større overfladeareal at gøre med. Og skal det gå super hurtigt til en hurtig morgenmad med blødkogte æg, så tænder du bare for booster funktionen Her så kan du øge effekten med op til 50%, og så sparer du faktisk også 35% af tiden. Timeren som er indbygget i kogepladen, gør det muligt at indstille en tilberedningstid for hver tilberedningszone helt separat. Når tilberedningstiden er gået, så slukker kogepladen automatisk for zonen. Og den er virkelig stilren og vil gøre sig rigtig godt i dit hjem ved sine facetslæbende kanter i siderne. Som en lækker, fed feature, så vil den mad, der spilles på overfladen, ikke brænde fast og klæbe, hvilket gør rengøringen rigtig let med en hurtig aftørring. Sikkerheden på den er naturligvis også i orden. Der er både børnelås og restvarmeindikator for hver kogezone, så børnene ikke kan komme til at brænde sig. Den har selvfølgelig også en sikring mod overkog. Derudover så har den også både restart og quick start funktioner. Husk lige at tjekke, at hulmålet hjemme ved dig passer til kogepladen her. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.